Vi skal finde et toppunkt til en linje. Så først så skal vi vælge en linje, som jeg kalder nede i inputfeltet, der skriver jeg f af x er lige med x opløftet i anden plus 2x minus 1. Så der har jeg min linje. Så hvis jeg skulle finde toppunkt, så skulle jeg skrive EKS nede i inputfeltet. Så skal jeg være den, der hedder ekstremum polonium. Og så skal jeg skrive hernede i poloniumfeltet, hvad linjen hedder. Og den hedder f af x. Det kan jeg se, det hedder den heroppe, der står linjens navn. Din behøver ikke at hedde f af x. Og så bang, der kommer toppunktet på linjen.